dag, så skal vi i IKEA. Så følg med, hvis det lyder mega fedt. Rock your body. Come on, come on, rock that body. Hej, vi har lidt stop på vejen, mand. Vi skal smage nakkeost på dåse med lidt citrus. Spændt. Jeg har sådan en ske her. Det skal nok blive sindssygt. Den her, den ligger her. Jeg skal nok tage den med bagefter. Det gør jeg glemmer det. Det ser sådan her ud. Og hvis jeg lige gør sådan her. Shit. Fuck. Ui. Så tænker jeg bare, lad os se hvad det kan, ikke? Det er nej. Det var 101 pull-up. Trik nu. Rumænien. Fuck. Bare det der, bro. Det er lukket. Fisketoget! Vi tager til fisketoget. Nej, skal vi ikke starte ud? Nej. Sådan her. Vi lige taget fisketoget først. Så bagefter så skal vi i IKEA. Men vi starter lige her. Se hvad der sker. Det skal nok blive fedt. Hvad har du fået? Cola. This beautiful angel who's walking around with me, and then she asks me, do you feel alright? Hej, vi kommer til IKEA. Vi har lige spist noget fucking lækkert mad. Vi har også været i Føtex, vi har købt chilier. Mig og Karl. Ja, vi skal spise sådan en her. Og jeg tænker, at det bliver hårdt. Men det bliver sjovt. Vi har en lille challenge, hvor vi må ikke drikke noget væske, så den skal bare ned. Så jeg tænker bare, at vi siger skål. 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 Mig for ikke få den lille. Jo, skal vi sådan helt ned halsen, bare sådan på en gang. Okay, jeg tager lige ned i halsen og gør en blod på. Så drikker hul ned i halsen, du spiser chili, bro. Skal du ikke også lige gøre det? Nej, fucking svin. Den er så, bro. Den stikker også. Okay. 3, 2, 1. Mine tænder er løbet af vand. Gør det. Wow, bro. Light work, no reaction. Oh, got it.
nossa.